Hej alle sammen. Jeg bringer en lille squat-billeder her med mit hold, som jeg har fået opbygget igennem FIFA 13. Og i øvrigt er det her min allerførste FIFA 13 video, imens jeg har fået spillet. Altså jeg fik spillet i torsdags, og jeg var gamerløs der. Men lad os komme i gang med det. På målet der har vi Atletico Madrids målmand Courtois fra Belgien. Glimrende målmandstalent. Central bak midterforsvaret. På den højre side der har vi Carlos Puyol. På den anden side har vi Adil Rami. På venstre bak har vi AC Soko. Der skulle jeg snart have købt Royalver. På højre bak har vi Juan Fran fra Atletico Madrid også. Højre midt har vi Jesus Navas. En af de bedste kanter jeg har spillet med til dato i FIFA 13. Hos centrale defensiv midt har vi Alex Song. På venstre midt har vi Guardado fra Valencia. Han er også rigtig god. Hurtig, som I kan se, så løber han 88. Det giver også lige så I kan se hvor meget det er. Hvad for nogle stats de har. På centraloffensiv midt har vi Kaká. I angrebet i højre side, der har vi Soldado. Vi lige kan tænke igennem her. Soldado. Og på venstre side har vi Carlos Vela. Så starter vi her. Så vi kan se Vela. Han er ekstremt hurtig end normalt kunne at være. 4-stjernede dribler. Godt nok står der 2 stjerner med svag fod, men hun er altså meget bedre end det, for jeg har scoret et mål med højre fod, højre skilten af ham. Soldado, hvad kan man sige til ham? Han er god, jeg har et fantastisk spark. Hætter, umærkeligt. Ja. Kaká. Spillet en kamp mere for en skyld, så jeg har Jackson i stedet for, fordi jeg på gang han havde manglet lidt form, men jeg spillede en kamp med ham, og han er faktisk rigtig god. Undskyld larmen i baggrunden, der bliver støvsuget, men jeg tror ikke rigtigt, at I kan høre mig, så jeg tror bare, det var den sidste mand, I tog her. Ja, men I må have det godt derude, og vi ses. Hej.